har fået en fodboldbjørne. Vi skal udprøve Maltebøssen, og vi skal fandme skide på de fine hæver. Og så lad mig, vi går lidt i gang med en vældig opskrift på silber. Så nu behøver jeg ikke at skrive med den her. Jeg snakker sådan her. Jeg har noget lær, det er. Der er noget lær i det. Det er vores brede Maltebøs. Og det er for tide. Ja, den er civilisation. Vores kamp opstiller. Du så meget, det er